Hvis jeg skal prøve at forklare, hvorfor jeg skriver digte, så tror jeg, at vi må starte med at kigge på, hvordan et digt bliver til, når det er mig, der skriver det. Og for at gøre det, så vil jeg tage udgangspunkt i forholdet mellem digt og billede. Og jeg må lige understrege, at her til en begyndelse, så vælger jeg helt bevidst at tale om digt og billede, hvor digt og billede må forstås som to adskilte størrelser. Det vil sige, at jeg taler ikke om digtets billede. Og så kan man jo spørge, hvorfor ikke det? Ja, det gør jeg ikke, fordi digtet, inden det overhovedet bliver til digt, så eksisterer det som et billede. Og hvad menes der så med billedet i den her proces, hvor digtet bliver til? Når nu der ikke tænkes på digtets egen evne til at skabe billeder. Ja, jeg vil i den her sammenhæng definere billedet som den mentale aflejring, der finder sted af en sansemæssig registrering af omverdenen. Og så kunne jeg godt forestille mig, at der var nogen, der tænkte, at det lød lidt teknisk. Men at jeg beskriver billedet som en mental aflejring, der finder sted af en sansemæssig registrering af omverdenen, betyder bare, at blandt de indtryk, som vi modtager via sanserne af den verden, der omgiver os, så er der nogen, der ikke sådan lige forlader os med det samme igen. Og det er de indtryk, der lejes i bevidstheden som billeder. Og det tror jeg, at vi alle sammen kender til, at alt det, vi ser, hører og oplever, så vil der altid være noget, der gør dybere indtryk end andet. Pludselig er der et eller andet, man får øje på, og det er meget svært at frigøre sig fra det sete eller hørte igen. Og det får faktisk mest af alt karakter af, at verden eller et bestemt lille udsnit af verden med et virker mere tydeligt og tiltrækker sig al opmærksomhed. Og for mig der er det som om, at jeg mister mig selv i sansningen af omverdenen. Hvis jeg skal sætte ord på den oplevelse, som det er at miste sig selv i sansningen af omverdenen, ja, så kan det bedst gøres ved, at der etableres et nærvær mellem det sansede og min person, der er så intens, at resten af verden lægges ude. Og det er disse øjeblikke eller momenter af særligt intens nærvær, sansemæssigt nærvær, der så lever videre som billeder for det indre blik. Og på et eller andet tidspunkt, så sker der det, at billederne får deres håndgribelige udtryk ved at blive skrevet som digte. Jeg skynder mig at sige, at næsten alle mine digte baserer sig på de her billeder, men ikke alle. Og hvornår er det så, at de her sansemæssige registreringer eller billeder bliver omsat til digte på papiret? Det kan jeg ikke sådan sætte et bestemt klokkeslæt på. Der er mange digtere og forfattere, som skriver i et bestemt tidsinterval hver dag, nærmest fra 9 til 4. Det gør jeg ikke. Jeg skriver, når det bliver nødvendigt at skrive. Og det er ikke noget, jeg kan sætte et tidspunkt eller en dato eller et klokkeslæt på. Jeg skriver, når jeg er nødt til det, og det er, når jeg har en fornemmelse af, at verden er ved at forsvinde væk. Og derfor så kommer det så også at betyde, at hukommelsen er meget vigtig for den her måde at skrive på. For uden erindringen til at huske, så vil man jo glemme billederne igen, eller billederne forsvinde.
Og så kunne der jo ikke blive sat ord på billederne i den her situation, hvor verden ligesom er ved at forsvinde væk. Nu bliver digtene jo så skrevet, og jeg kan som sagt ikke sætte ord på præcis, hvornår det sker. Jeg skriver, når jeg er nødt til det, og jeg ikke har noget valg. Og jeg ved aldrig helt, hvornår det er, for denne her indre nødvendighed, den kan melde sig når som helst. Det er lidt svært at forklare, men jeg prøvede før at sige, at når jeg havde en fornemmelse af, at verden var ved at forsvinde væk, og jeg kunne også udtrykke det ved at sige, at det er sådan at befinde sig i et grænseland af intethed. Og hvis jeg skal undslippe dette grænseland, må jeg skrive. I det øjeblik, jeg sætter ord på mine billeder på papiret og kan se skriften flyde, så ved jeg, at jeg er her. Jeg binder med andre ord eksistensen til digtene. Og jeg har engang i et interview til en avis formuleret det på den måde, at digtene er ligesom et anker, der bliver kastet ud i livet. Og med digtene kan jeg så redde mig selv i land igen. Og det vel at mærke i land på den konkrete virkelighed. Efter at de her mentale aflejringer, billederne, så er blevet omsat til ord, så skal de gås efter. Jeg skal kontrollere, om ordene nu også svarer til billederne. Og det er vigtigt for mig, at billedets farver og figurer stemmer overens med de figurer og farver, som digtet formidler. Man kan også sige det på den måde, at undersøger, om digtet er tro mod sit udgangspunkt, som jo var sanseindtrykket. Om jeg synes, at digtet giver den information, som billedet oprindeligt havde. Den franske maler Paul Cézanne har sagt noget i retning af, at nok er det via øjet, der sanses, men det er hjernen, der skaber helhed og logik. Og den kobling mellem sansning og refleksion er af stor betydning, synes jeg. Digtene får altså ikke lov til at fremstå i deres oprindelige form. Jeg nogle gange gør det, men de undergår som regel en bevidst bearbejdning. Men uanset hvilke ændringer og justeringer, der bliver foretaget, så forbliver kernen den samme. De fleste af mine digte er meget koncentrerede, og det er som om, at de søger at nå ind til det allerinderste i livet og forsøger at udtrykke essensen af det. Og jeg tror, at det hænger sammen med, at de bliver skrevet på det her tidspunkt, hvor alt jo ligesom bliver til intet. Og man kan derfor sige, at digtene skaber et rum, hvor det er muligt for eksistensen at være til stede. De bliver så at sige et værested. Og det betyder også, at mange af de temaer, man finder i digtene, det er natur, menneske, kærlighed og kunst. Og typisk meget eksistentialistisk set.